Pourquoi c'est ce qu'on dit? Putain. Ja, jeg hedder Jens, og de fleste af jer har jo kommunikeret med mig via mail, fordi det er mig, der laver nogle af de praktiske ting. Jeg er blandt andet også kasserer i Pankræs-netværket, og jeg vil lige fortælle lidt om netværket. I juni 2015, der var vi nogle stykker, der fandt ud af, at det var en god idé at få stablet et netværk på benene. Og vi fik hjælp af blandt andet professor Julia her fra Herlev og fra Kræftens Bekæmpelse. Og Poul, som står derovre, og undertegnet, vi er, skal vi sige, de eneste tilbage fra starten. Men nu er vi jo nået det punkt, hvor vi i stedet for et netværk for patienter, gerne vil i gang med at lave en rigtig patientforening. Og vi er nået så langt, så vi faktisk allerede på nuværende tidspunkt har vedtægter mere eller mindre klar. Og vi skal have et møde i netværksgruppen her i starten af december, hvor vi så planlægger, hvornår vi indkalder til en stiftende generalforsamling. Økonomien i sådan en forening som vores, den baserer sig jo lidt på kontingenter fra patienter, pårørende, og så får vi noget støtte fra Kræftens Bekæmpelse. Jeg kan sige så meget, at i gennemsnit har haft 50-55 medlemmer hvert år i foreningen, og på nuværende tidspunkt i år har vi 68 medlemmer. Vi har valgt at starte en rigtig patientforening, fordi vi ved at være et netværk er relativt sårbare. Det ligger jo sådan, at jeg som kasserer, det er faktisk mig, der har kontoen. Og hvis jeg skulle gå hen og falde død om, hvad jeg selvfølgelig ikke regner med så umiddelbart, fordi jeg synes selv, jeg har det rigtig godt, så bliver sådan en konto lukket. Og så har vi et farligt mas med at få den åbne igen. I det øjeblik, vi så bliver en patientforening, jamen så ryger den ind over en patient eller en foreningskonto, og så er det meget nemmere, så er der flere, der kan have adgang til den. Og der vil vi også sige, når vi starter denne her generalforsamling, eller forsamling til at få startet en forening, så vil vi jo også meget gerne se, at der er flere, der måske melder sig til at være med til at køre sådan en forening. Fordi der er vi jo også relativt sårbare, da det er primært patienter, der er med i netværket, og også bliver med i sådan en forening. Så vi vil meget gerne lægge op til, at der også er pårørende, der melder sig til at være en støtte og hjælpe. Også så vi kan få støtte flere steder i landet i realiteten. Jeg har lagt en indmeldelsesblanket derovre til dem, der måske ikke har set den. Og vi håber selvfølgelig, at sådan et møde som i dag også kan give lidt flere medlemmer til netværket. Og indmeldingsblanketten, den gælder for næste år. Så har jeg kun tilbage en enkelt praktisk bemærkning. Det er, at jeg har, til dem, der måske er lidt dårligt gående, så har jeg altså fået nøgle til elevatoren derude. Og så vil jeg give ordet videre til Poul. Vi render over tiden. Derfor siger jeg det vigtigste først. Tusind tak, Benny. Fordi du kom i dag, men også tusind tak for det arbejde, du laver for os. Og det samme til dig, Jan. Vi er en lille, sårbar patientgruppe. Men samlende vi os med de andre kræftforeninger, så tror jeg, vi er dem, der har den bedste støtte fra vores behandlere. Fra vores onkologer og vores kirurger og forskere. Det er alle sammen ildsjæle. Vi er lige nu i det, jeg kalder moderskibet,
for pankreaspatienter. Fordi det er her, vi har Benny, Ina og Julie. Og så har moderskibet en lille filial inde, lidt længere inde i København, som de kalder Risus eller Riget. Men det her, det er moderskibet, og det er derfor, at jeg vil selvfølgelig, vi vil gøre alt, hvad vi kan her, for at støtte planerne om at lave et pankreas kraftcenter på Herlev. Jeg har puttet ideen ind i øret på regionaldirektør Svend Hartling, og trykket den godt ind, og han har lovet mig, at han ikke vil glemme den, når de begynder at lave de nye planer for regionen. Så jeg vil meget gerne opfordre de af jer, ligesom Jens har gjort, til at blive medlemmer af foreningen, så vi kan gøre mere, og jeg vil også de af jer, der har kræfter til at hjælpe til, så gør det, fordi vi forsøger i styregruppen at fordele opgaverne så godt vi nu kan. Men nogle gange er vi faktisk godt nok lige ude på grænsen af, hvad elastik kan holde til. Jeg er inviteret til at deltage i møderne i det faglige selskab. Så har jeg også blevet tvangsindlagt til at sidde i Sundhedsstyrelsens arbejdsgruppe for de nye kræftplaner. Af uransagelige årsager har danske patienter også smidt mig ind i etisk udvalg for det nye genomcenter. Og sådan, altså vi har, og Ellen må rejse Europa tyndt, fordi vi skal også være repræsenteret der. Lige nu har vi ikke nogen, der kan repræsentere os på den anden side af Atlanterhavet, fordi da jeg tog det over, så havde det nær slået mig ihjel. Da Søren tog det over, så var det delt med også ved at slå ham ihjel, så vi tør ikke sende patienter på den anden side af Atlanterhavet igen. Så vi har brug for flere medlemmer end os pårørende. Lige afslutningsvis. Der kommer en ny kræftplan for bugspytkirtelkræft. Vi bliver slået sammen med leverkræft den her gang. Hvordan den så end kommer til at vende og dreje, det må lægerne ligesom slås lidt med. Men jeg vil bare sige, også i Sundhedsstyrelsen har vi gode venner. Sundhedsstyrelsen har været her i dag for at lytte med. Kræftens bekæmpelse gør alt, hvad de kan for at forkæle os. Hvis jeg beder om et møde med Jesper Fisker, så får jeg møde med Jesper Fisker. Også selvom jeg tager Benny med, og en af de andre. Altså vi kan ikke klage mere, det må jeg sige. Sådan var det ikke, da jeg startede. Det er jo 10 år siden, jeg blev opereret her på Herlev med en vippel. Men dengang var der heller ikke i kræftens bekæmpelse ret mange, der vidste, hvad hulen var, vi var for nogle fisk. Det har nu ændret sig, og vi får rigtig god støtte, og det er vi rigtig glade for. Så, men jeg kan ikke, jeg vil gerne kunne fortælle jer, hvordan det ender med den nye kræftpakke. Men det er faktisk meget svært. Pludselig, vi har jo snakket i bestyregruppen og med Lisbeth i kræftbekæmpelse om det her med, at vi skal have tidlig diagnose. Og så når vi sidder inde i den arbejdsgruppe, så står vi over for paradokset. Hvordan stiller man en diagnose på en sygdom, der ikke har symptomer? Jamen svaret på det er, at Julie og folkene herude finder den blodprøve langt om længe, den blodprøve, der kan stille diagnosen, før vi har symptomer, og før der eventuelt er noget på en scanning. Så og det må være vores langtidsredning. I mellemtiden forsøger vi at lave den næste udgave af kræftpakken. Og Lisbeth hjælper mig. Jeg sidder ikke der, hun holder mig pænt i hånden, og siger, at det er godt nok, når jeg råber, og jeg snakker alt for længe, som også gør her. Det gør jeg også, når jeg sidder inde i Sundhedsstyrelsen. Men den bliver forhåbentlig lidt bedre, end den vi har nu. Det er hensigten. Vi vil forsøge at skubbe det sådan, at vi bliver diagnosticeret tidligere, så Jan og Benny kan hjælpe os. Det er planen. Hvis I vil vide mere, så skal I møde op til de næste konferencer, så skal I være medlem, ellers får I ikke noget at vide. Så tusind tak, fordi I kom. Det er så dejligt, at vi kunne samle så mange. Og det er en lang dag for mange af os, ikke også? Så ligger vi brak i morgen.
Selv er vi. Sådan er det. Sådan er livet i Vibbeland. Jens, hvad siger du? Ja, men må vi godt vente til, vi har lavet foreningen, fordi så er det nemmere at håndtere. Man kan ikke donere noget, så længe vi ikke er en forening. Nej, det var det, jeg mente. Man kan ikke donere, så længe vi er en styregruppe. Det er også et af vores problemer. Når vi er en forening, kan man donere til os. Tak, Jens. Det var det. Tak, fordi I kom, og kom godt hjem. Vil du have sagt noget? Jeg vil også godt sige, at noget af det, vi prioriterer meget, meget højt, det er simpelthen energi til at lave de her konferencer, fordi det betyder så meget for os at se jer komme, også at se det energi, der er i, man har lyst til at tale sammen. Så, også stort tak. Det var en stor fornøjelse.